Og velkommen til en ny video her på min kanal. Mika og jeg, vi står lige nu i Bangkok, og det er faktisk vores sidste dag her, inden vi tager videre i Thailand og skal opleve nogle forskellige øer. Der kommer jeg også til at vlogge lidt fra. Men jeg tænkte lige, at jeg vil tage med her på vores sidste dag i Bangkok, og ja, hygge med os. Vi skal have en masse forskellige ting, og jeg glæder mig mega meget til at tage jer med. Først skal vi have noget morgenmad. Godmorgen alle sammen på YouTube. Håber I hygger jer i dag. Så er der morgenmad. Vi har en omelet her med noget ham, cheese og champignon. Så har vi en mixed tallerken herover med lidt forskelligt. Pandekagemaskinen var gået i stykker. Det græder jeg meget, meget, meget over. Og så har jeg lidt dragfrugt og lidt melon. En kop kaffe og lidt vand. Jeg har taget baked beans i en kop. Og tallerken også, der ser meget ulækkert ud. Æblejuice og kaffe. Og I skal lige se vores udsigt. Udsigten er meget flot op for vores værelse af. Det er et virkelig lækkert hotel, vi bor på. Så fik vi spist. Det var super lækker morgenmad. Og nu er jeg bare mæt. I skal lige se badeværelset, det er så flot. Der er lidt smule lige nu. Der er et badekar ud til sådan mega flot udsigt. Så overvej lige det her, det er simpelthen for smukt til at være sandt. Jeg elsker sådan alle de der marmor detaljer og lys. Og der var sådan en kæmpe bad også herinde. Men nu er jeg egentlig stedet klar til at gøre mig klar, så det tænker jeg, at jeg vil gøre sammen med jer. Det er simpelthen så lang tid siden, jeg har lavet en Get Ready With Me. Og så tænkte jeg også, at jeg kunne snakke lidt om sådan, hvorfor er vi egentlig i Thailand. Den her del af videoen er i samarbejde med Kaya, og det er den simpelthen, fordi jeg elsker deres produkter. Jeg blev introduceret for Kaya for et par måneder siden, og siden da er det bare blevet en fast del af min makeup rutine. Hvis du ikke ved, hvad Kaya er, så er det et svensk beauty brand med Sveriges største influencer bagved, nemlig Bianca. Kaya er faktisk det hurtigskruende beauty brand i Nordeuropa, og så laver de bare de lækreste kvalitetsprodukter, og så er de til mega færre priser. Jeg glæder mig mega meget til at lave mit everyday makeup look med jer, med de produkter, der er i den her flotte taske. Og så vil der selvfølgelig være link til deres hjemmeside nede i beskrivelsen, hvis I har lyst til at tjekke det ud. Og jeg tænker også bare sådan at adde farver, f.eks. concealer og foundation og sådan noget. Så ja, tjek beskrivelsen ud, hvis I vil have mere info. Jeg tænker, vi starter med at prime mit ansigt med deres primer. Som I nok kan fornemme på alt det her packaging, så er det det flotteste packaging nogensinde. Jeg elsker også bare formularen på den her. Den er sådan meget gel-agtig. Jeg føler heller ikke, at den gør ens hud alt for fedtet, og det er meget rart for mig, for jeg har faktisk tendens til at have fedtet hud. Og så elsker jeg bare det pink. Nå, men mens jeg lægger makeup, vil jeg som sagt lige snakke om, hvad vi laver her i Thailand. Jeg har allerede lagt en video op på min YouTube-kanal, hvor jeg snakker lidt om, hvad vi skal. Jeg kunne ikke sige så meget på daværende tidspunkt, men jeg kunne sige, at vi pakkede til 5 uger i Thailand. Og som jeg også har nævnt i den her video, så er vi jo i Thailand, og lige nu er vi i Bangkok. Vi har lige været på 2-3 ugers optagelse til et nyt tv-program. Mika og jeg, vi har ikke rigtig lavet tv på den her måde, altså hvor man er i udlandet, og sådan, det er på den måde sådan et stort projekt, hvor man er på optagelse i flere uger. Så går jeg ind med deres It's Iconic Foundation. Den her, den har også SPF 20 i, og det er jo meget godt, når man er i udlandet. Men ja, Mika og jeg har jo været på de her optagelser, og det var skide sjovt. Meget anderledes end sådan det, vi normalt er på. Jeg kan ikke rigtig sige så meget om, hvad det handlede om osv., men som jeg også skrev på min Instagram, så var vi jo inaktive i et par uger. Men jeg kan i hvert fald sige, at vi har fået nogle gode nye venner, og at det bare var en sjov, anderledes oplevelse. Og at I skal glæde jer mega meget til at se det. Jeg tror virkelig, det bliver sjovt for jer at se med i hvert fald. Så jeg skal selvfølgelig nok opdatere mere omkring, når det kommer ud og alt muligt andet, men for nu kan jeg ikke rigtig sige mere desværre. Så fik vi også foundation på. Woohoo! Så bruger jeg selvfølgelig også deres It's Iconic Concealer. Nu er vi så taget videre til Bangkok, som er hovedstaden i Thailand. Har virkelig fedt. Vi har været her i 3 dage indtil videre, og så skal vi videre i morgen. Og grunden til, at vi egentlig er taget videre, i stedet for bare hjem efter optagelsen, det er fordi, vi tænkte, vi kunne lige så godt udnytte, at vi var i Thailand, fordi det er alligevel en ret lang flyvetur. Og by the way, så laver jeg bare lige sådan lidt concealer under øjnene, og lidt, hvor jeg sådan har røde spots eller bumser. Så nu er vi bare i fuld gang med at filme content, tage billeder, nyde Thailand. Få en god tan, som jeg nok kan fornemme, jeg er i gang med at få. Næste produkt, jeg bruger, er Kajas puder, og det er sådan en fast puder. Og jeg begyndte virkelig godt at kunne lide de her sådan kæmpe børster til at lægge puder med. Jeg føler bare, det bliver sådan lidt mere naturligt. Så jeg sådan dupper bare lige, og så tuk, tuk, tuk. Og så tager jeg bare sådan overordnet her. Så er vi nået til mit favoritprodukt fra Kaya, og det er deres Kaya Face Palette. Og grunden til, at jeg elsker den her, det er simpelthen, fordi den har alt, hvad man har brug for. Den har contour, den har bronzer, den har blush, og så har den den her fine highlighter. Til contour og bronze, der bruger jeg deres F18 børste, og den her, den er helt igen perfekt. Og så starter jeg bare med sådan at dupe lidt contour på, og så fokuserer jeg selvfølgelig lige her. Og så blender jeg deres lidt opad.
Og det var bare sådan et lille dus med produkt, og så giver det bare mega meget contour. Så arbejder jeg også lige produktet sådan herop i panden, og så lægger jeg også lidt produkt hernede. Jeg forsøger også altid at konturere min næse, det er ikke noget, jeg er særlig god til, men jeg presser bare lige den her børste sammen, og så konturerer lige på hver side af næserykken. Og så går jeg så ind og bronzer, og det gør jeg bare sådan lidt oveni, og måske sådan lidt højere oppe, og i en lidt større bevægelse, så det sådan ser lidt mere naturligt ud, og ikke sådan bare sådan kant. Wow, look at this. Og så skal vi selvfølgelig have noget blush, og den her er virkelig, virkelig cute i farven. Jeg elsker en god blush. Bryntid, og der bruger jeg selvfølgelig deres Precision Brows. Den her har både sådan en spoolie brush, og så selvfølgelig produktet her i den anden side. Nå, men lidt videre med Thailand-snakken. I morgen rejser vi til Phuket, som er en ø, så der flyver vi ligesom til fra Bangkok Lufthavn. Jeg ved faktisk ikke så meget om Phuket, eller nogle af de øer, vi skal til, men vi rejser faktisk videre sammen med et vennepar for vores kirke, som hedder Maria og Benjamin, og jeg tænker også, I kommer til at få lov til at se dem på vores kanal, Shaz & Mika. Det glæder mig mega meget til. Det er første gang, vi skal ud og rejse med dem, men jeg er sikker på, at det bliver mega hyggeligt. Nå, men så rører jeg altid min bryn nedad, og så laver jeg sådan nogle små strokes, som ligner sådan lidt naturlig hår. Sådan der, og så rører jeg det bare igennem, så det ser mere naturligt ud, og rører brynene opad igen. Og det er faktisk altid sådan, jeg tegner mine bryn op. Så sætter jeg min bryn med deres brow gel. Den her er virkelig sej, fordi den ligesom har sådan to ender. Den ene har den ligesom sådan flade hår, og den anden har den lange hår. Og så kan jeg virkelig godt lide, at det sådan, den er klar i det. Jeg er ikke så meget til de der, hvor der er farve i. Og så sidder ens bryn bare her hele dagen. Jeg kan ikke helt finde ud af, om jeg skal lægge noget øjenskygge med den her mega flotte palette, eller om jeg bare skal lave en winged liner med den her brune blyant. Jeg tror bare, jeg går med en liner, fordi det er faktisk det, jeg næsten gør hver dag. En lille brun en, og den kører jeg ligesom bare sådan opad, og jeg føler aldrig helt, den behøver at være helt perfekt. Man kan altså sådan smudge den lidt. Noget lignende det her. Okay, så skal vi selvfølgelig have noget mascara på, og den her mascara er så god. Den hedder også Next Level. Ej, den her mascara er bare så god. Altså sådan, man kan virkelig bygge den op, og man får seriøst så lange vipper den her. Så bruger jeg lidt af highlighteren i paletten til lige at highlighte lidt forskellige steder. Lidt på næsetippen, her over læben, og så selvfølgelig i inner corner. Det gør så meget af det her, det gør. Så man ser lidt mere vågen ud, og det tror jeg, vi alle sammen har brug for. Vi skal selvfølgelig også ned på læberne, og de ting, jeg går ind med, er en lippensel, en læbestift og en gloss. Det var læberne, og det sidste, vi selvfølgelig skal have på, er deres setting spray. Det her, det er deres That Extra Hour, som bare er en mega long-lasting setting spray, som får ens makeup look til at holde hele dagen. Ej, det dufter så godt. Så det var simpelthen mit hverdagslook. Jeg håber virkelig, I fik lidt inspiration. I hvert fald til nogle produkter, som virkelig, virkelig er gode, og nogle, jeg bruger hver dag, når jeg lægger makeup. I kan også lige skrive ned i kommentaren, hvad I synes om det. Om det er noget for jer. Hvad synes du om min makeup? Ej, hvor ser du flot ud, hva? Hvad har du lavet? Jeg prøver at blive mere aktiv på TikTok, og det går ikke godt. Nu er det blevet tid til house tour. Vi har bestilt et ret stort værelse, som I nok kan fornemme. Det her, det er vores indgang. Ja, og det her, det er vores køkken. Vi har køleskab. Vi har fryser, vi har vask, vi har vaskemaskine. Så har vi et spise/arbejdsbord her, som vi har siddet og svaret på en masse mails. Og så har vi en sofa, jeg næsten ikke har siddet i endnu. Jeg har ikke været i den her sofa en eneste gang i 4 dage. Nej, vi bruger faktisk ikke rigtigt det her. Mika, vis dem udsigten. Her er udsigten. Wow. Herinde har vi soveværelse og toilet. Her har jeg alt mit tøj. Ikke så flot, det er bare smidt ind faktisk. Ikke kig. Så har vi tv og vores smukke seng. Og den er faktisk virkelig blød, den her seng, så vi får lidt ondt i ryggen af at sove i den med det. Der er mega flot udsigt igen. Wow. Hold nu op, hvor er det flot. Yay. Og så videre ind til toilettet. Jeg har faktisk allerede vist det her, Mika, så det er ikke altså vildt. Men her toilettet. Vi har et badekar, som vi ikke har brugt endnu, men jeg tænker altså, at vi skal bruge den i dag, Mika. Det er lidt hyggeligt. Det her toilet har alt, hvad man har brug for. Det har skyl i numsen, det har sea temperature, så man ligesom sådan kan få varmet sædet op. Altså, det har alt i hele verden. Og så har vi et kæmpe bad. Der kan være sådan 10 af mig herinde. Og så elsker jeg bare spejlet. Og hold da op. Jeg elsker bare det her. Jeg synes, det er så flot. Jeg har taget så mange spejlbilleder her. Så det er vores roomtour. Hop af ned. Og det er mig, der filmede den. Update på livet. Vi er smuttet ned til poolen. Og se lige, hvad vi har bestilt. Yay! En dyrebar mango smoothie, som smager ualmindeligt godt. Vi har bestilt den hver dag, siden vi kommer.
Spitzeklasse. Og overvej lige med bikini, den er sådan rigtig skrigende. Går det godt over hos dig, Mika? Det går sindssygt godt herover. Mit hår ligner en ules mose fra 1899. Det er meget overskyet. Jeg tror snart, det trækker op til regn. Det ser lidt mørkt ud. Vi står på Mac'en og har bestilt en masse mad. Vi har bestilt alt muligt mærkelig mad, som man ikke kan få i Danmark. Det skal vi op på værelset lige om lidt at smage, når vi får det. Men vi ses op på hotellet igen. Back at the hotel room. Yeah. Hanske. Dejligt. Vi skal smage en lille sundae med noget karamel popcorn på. Du venter ikke på mig, okay? Ja. Wow. De der popcorn. Shit, de er gode. Det er den bedste sundae-ish, jeg nogensinde har fået. Den, du holder nu, hedder Caramel Popcorn a la Mott. A la Mott? Der skal også popcorn på. Det er den samme. Men godt nok lækker. Virkelig lækker. Hvis I ser sådan en her i udlandet, prøv den. Vi har jo faktisk flere desserter, men jeg tænker, vi gemmer dem til slut, fordi nu skal vi jo smage nogle af deres burgers. Den ser gigantisk ud. Deluxe cheese spicy chicken. Ja, det passer meget godt. Der er lidt spicy, men på den gode måde. Og jeg ved ikke, hvorfor vi har bestilt to sådan nogle kæmpe sodavander. En kæmpe Sprite Zero og en kæmpe Cola Zero. Skål. Ej, de er gode her. De er virkelig gode her. Ej, jeg havde nok bare mega meget lyst til det. Men det var i hvert fald en god burger, det der. Noget, man kan få på McDonald's her i Thailand, det er jo selvfølgelig ris, fordi de elsker ris i dette land. Det her, det er jo ikke McDonald's. Det er sådan en frikadelle-konsistens. Ja, det er. Altså ærligt, det smager rimelig godt. Det er ikke som McDonald's-agtigt. Hvis jeg var meget sulten, og det var det eneste, der var på bordet, så ville jeg spise det her, men jeg foretrækker det ikke over alle sådan en burger. Jeg ved ikke, hvad det her er for en dressing. Jeg ved, hvad det er. Det er kondenseret mælk. Hvorfor er det det? Fordi det er til de her, som vi har bestilt. Ej, hvor sjovt. Jeg kan nemlig huske, der stod på skærmen, at det var de her, og så med kondenseret mælk. Vi har bestilt tre af de her mærkelige nogen. Er det brød? Er det kage? Jeg ved det ikke. Det dufter af æbleskiver. Åh, det dufter godt. Det her er også simpelthen så mærkeligt. Det er simpelthen ulækkert. Mm. Det er på en måde, det er ligesom glasur, det der. Ja, det er. Ej, puha, jeg synes, den bliver lidt for meget, men det smager faktisk virkelig godt. Yay! Ej, Mika, det skal du ikke sige. Det er en trøffelburger. Det svinekød, der er inde i, det er to grisebøffer, og så er det bare trøffelmayo og champignoner. Det er så slimet. Jeg synes, det smager sygt godt. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg er bare sulten lige nu. Du må virkelig være sulten i dag, hva'? Det, jeg synes, der er klamt med den her, det er, at bøffen er jo sindssygt bød, fordi det er sådan noget med mørt svinekød. Mm, det er lækkert. Og så er der rigtig meget det der trøffeldressing og ost. Og det, der er klamt ved det, det er, at der ikke er noget crunch. Det er, som om man bare bider ned i slim og blødhed. Jeg tror bare, jeg flytter til Thailand og spiser McDonald's hver dag. Jeg tænker, vi skal smage dem her som det næste. Det er egentlig sådan nogle kyllingelår. De hedder bare McWings. Smager kyllingelov, der er crispy fra KFC og andre steder. Ej, det smager så godt, det her solvand. Ja, Mika, nu skal du smage noget andet drikkelse. Altså, alle kender jo til iskaffe, men det her, det er iced milk tea. Iced milky tea, ja. Skål. Det dufter af kamillete. Det er også kamillete. Altså, det er ikke det dårligste. Er du seriøs? Jeg hader kamillete. Det er sjovt, men jeg kan huske den her duft. Jeg har ikke drukket kamillete, siden jeg var 8 år, tror jeg smagte det sidst. Jeg kan bare kende smagen. Det smager godt. Åh, det ser mærkeligt ud. Nej, hvor ser det klamt ud. Der er sådan æg der, og sådan alt muligt forskelligt. I don't even know. Det er jo... Ej. Der er ris, ja. Jeg tror det var en tyk omelet, og så løfter man det her æg, og så er det bare ris. Mmm, jeg synes det her sovs smager sindssygt godt. Det smager bare, at der var i Indien. Man tager jo ikke på McDonald's for at spise ris. Sidste burger. Det er endnu en pork burger, altså svinekødsbøf. Så det er en svinekødsbøf og teriyaki sauce. Og burgeren hedder bare Samurai Burger. Udmærket. Ikke noget specielt. Se, den er nemlig ikke så klam, og det kan jeg godt lide. Så har vi de her tærter, og dem kan man altså få mange steder i udlandet. Vi har dem ikke i Danmark. Den er mild, jeg ved ikke lige, vi bestilte den ikke engang. Den her pie, den bestilte vi ikke, men vi fik den med. Men jeg mener, vi har spist den her i Napoli, da vi var i Italien. Mm, vi bestilte den her. Det er shrimp glass noodles pie. Så en reje glass nudler tærte. Det er mærkeligt. Så har vi de her to tærter. Ja, jeg ved ikke, hvad der skete. De sidste to tærter ser sådan her ud. Og det ene er en corn pie, og det andet en pineapple pie. Det er majs. Det smager vitterligt af majs. Det er majs jo. Ej, det skal jeg ikke mere i. Nej, det smager på en måde godt. Er du mærkelig? Okay, den her kommer forhåbentlig til at være sød, fordi det er jo ananas. Den dufter af ananas. Ej, Jasmin, du dryppede på gulvtæppet. Room service! Virkelig ikke mig.
Nu fik jeg det endnu dårligere at se på dig, jeg gør det der. Det var som om, det var sådan en sodavandsis, man proppede i munden, men så var det bare slimet og varmt og klumpet. Okay, men det var faktisk alt, Mika. Skål for en god lille taste-test. Ja. Nej, der er der mere. Nej, der er ikke mere. Nej, der er ikke mere. Skål! Og lad os komme videre i bloggen. Jeg har lige besluttet mig for noget, og jeg er lidt bange for at gøre det, men jeg tænker at gå ned og få lavet mine negle, fordi som I nok kan fornemme. Så trænger de godt nok til en tur. Det gør de godt nok. Jeg ved ikke, hvor gode de kommer til at være her. Nu må vi se, hvordan det bliver. Mika, du skal se mine negle. Wow, de er godt nok pink. Ej, de er meget flotte. De koster 200 kroner. Det kunne være sikkert. Ej, koster de kun 200 kroner? Ja. Mika og jeg, vi er taget ud og shoppe, og vi skal i H&M nu. Vi har en H&M lige her, og vi har en Zara lige der. Det er ret billigt her. Mika måtte ikke komme herind i prøverummet, så nu prøver jeg at tage alene. Jeg føler altid, at folk tænker, hvorfor filen snakker med sig selv ind i prøverummet. Først har vi den her top. Den er meget cute, men den er også lidt gennemsigtig, så jeg tror ikke, jeg tager den. Det her er det næste outfit. Det består af den her top og den her nederdel. Jeg synes, nederdelen er sådan lige kort nok. Men måske med et par inner shorts eller et eller andet, så vil det gå. Og så synes jeg bare, det er mega cute, at det sådan, de sådan passer sammen. Og at den her er sådan lidt lavtallet i det. Så ja, det tænker jeg at tage i det her sæt. Det sidste er den her badedragt, som er lyserød. Og så glimter bare sådan fuldstændig. I kan måske fornemme det her. Den er i hvert fald meget cute og sidder virkelig flot. Har sådan en bindedetalje bagpå. Så den tænker jeg at tage. Matcher rigtig til mine nye negle. Altså, jeg er forbløffet over størrelsen hernede. Jeg tager et par bukser medium. De er alt for store. Jeg tager small bagefter, og det er ligesom en dobbelt extra large. Men jeg skal have den her. De er lidt seje. Ja, den vil jeg gerne have. Og så tager jeg den her t-shirt med. Den er mega sej. Mika og jeg, vi køber matching t-shirts. Woohoo! Det gør vi nemlig. Det er virkelig en fed t-shirt, synes jeg. Ja, jeg synes virkelig også, det er nice. Okay, vi har shoppet, og vi har sat os på en mexicansk restaurant. Jeg ved ikke, hvorfor vi altid prøver alle mulige andre lande, når vi er i freaking Thailand. Men Mika havde ikke lyst til ramen, og jeg havde sygt meget lyst til ramen. Nu endte vi med mexicansk. Vi har nachos med ost og guacamole. Vi har quesadillas med kylling. Og så har vi en burrito med oksekød i. Den gemmer vi lige lidt. Skal jeg lige taste test? Skal vi se, om den spiller Superliga? Er den god? Så fik vi spist de quesadillas, og de smager rigtig godt, ikke også? De var super lækre. Skal vi lige smage på de der nachos? De er fine nok. Jeg er ikke så god til det her. Ej, hvor er det så langt ud. Vi er hjemme igen. Jeg tager lige lidt lipgloss på. En anden ting, jeg har fundet på, at vi skal, det er simpelthen at få gang i badet bag mig. Så nu har jeg bare tænkt mig at fylde en masse vand i, og så kan Mika og jeg bare sidde og hygge lidt. Mika, han er allerede hoppet ned i vandet. Det var så svært at komme ind, fordi det var så varmt. Åh, min ben. Ah. Må jeg lave skæg på dig? Ja. Det her var sikkert min favoritaktivitet som lille. Prøv at se alle sammen. Nå, Mika, hvad skal vi snakke om? Hvor ser du dig selv om 5 år, Mika? Er vi stadig sammen? Ej, det er sjovt. Vi er stadig sammen. Vi har et barn. En dreng eller pige? En pige. Barnet er cirka 2 år gammel. Det vil sige, at jeg føder om 3 år. Hvad laver vi af arbejde? Vi er kommet sindssygt godt på plads i huset. Alt spiller bare. Laver vi stadig YouTube? Vi laver stadig YouTube. Det tror jeg, vi gør. Hej, Mika og Jasmine om 5 år. Hej, vi håber, I har det godt og lykkelige og glade og har et skønt liv, ligesom vi har lige nu. Jeg kom lige i tanke om noget, Mika. Kan du huske, at vi seriøst har skrevet et brev til os selv for 4 år siden? Og med et brev, som mener Jasmine en e-mail på en hjemmeside, der hedder Future Me. Der kan man skrive en mail til sig selv, og så kan man sætte en dato, som gør, at man får den dato. Jeg kan basically ikke huske, jeg kan virkelig ikke huske. Vi skrev noget til hinanden, kan du huske det? Ja, det gjorde vi. Ja, ej, det burde vi ærligt. Det læser vi op, når vi får det, okay? På video. Altså, prøv at overveje, at vi bare sidder og snakker løs. Det her kommer også ikke engang med, fordi at vi jo... Altså, det er jo slet ikke det her, videoen handler om. Men det er bare så hyggeligt også at snakke sådan lidt dybde snak og lidt mere chill. Det er en rigtig lang video i dag. Men det er også herop. Jeg kan godt lide lange videoer. Kan I også lide lange videoer? Og nu tror jeg lige, at vi takker af for den her sekvens. Og jeg har tænkt mig at slukke kameraet på en eller anden måde. Nu har jeg tænkt mig at gøre på gulvet lidt vand. Okay, vi ses. Så er dagen kommet til en ende, og jeg vil smutte i seng. Klokken er blevet 12:15, og vi skal som sagt videre i morgen til en ø, så vi skal ud og flyve i morgen. Mika og jeg, vi kommer også til at vlogge dagen i morgen, så den kan I jo se frem til at se den video. Men nu vil jeg tage min makeup af, og før jeg lige gør det, vil jeg da lige snakke om, hvordan jeg synes, makeupen har holdt i dag. I kan nok også selv fornemme det. Altså, jeg har jo svedt sindssygt meget i dag. Jeg har også lige ligget i et varmt karbad. Det har regnet. Der er 40 grader udenfor. Og jeg vil bare sige, at jeg føler virkelig, det har holdt godt i forhold til, at jeg ikke har sådan taget noget
noget alt muligt ovenpå i løbet af dagen. Det eneste, jeg har fyldt op med, er lipgloss. Så man kan godt se sådan lidt, at det er blevet sådan rimelig olieret, fordi jeg også har olieret hud. Men bryn og vipper og eyeliner, det har bare holdt spitze klasse, som I nok kan fornemme. Det er virkelig nogle produkter, jeg synes holder igennem hele dagen, og jeg tror også, den der setting spray gør noget. Og husk lige, at jeg har link til Kajas hjemmeside nede i beskrivelsen, hvis I vil tjekke det ud. Jeg ved vitterligt ikke, hvor lang den her video er blevet. Den er nok blevet sådan lidt længere end mine normale vlogs, men jeg føler også bare, det er, fordi der er sket så meget i dag. Og det synes jeg også bare helt i orden. I hvert fald tusind tak, fordi I så med. Husk at abonnere til min YouTube-kanal og til Jess og Mika-kanalen, hvis I også har lyst til det. Og så håber jeg jo bare super meget, at vi snart ses igen. Ha' det super godt. Hej!